Og action. Og goddag igen. Det er så simpelthen onsdag den 16. Jeg har lige ligget og kørt 3,5 timer American Truck Simulator på den der Truck Olsen profil. Jeg er ved at kopiere det der video, der er altså 45 GB video, jeg skal til at uploade nu. Del 34-44, men jeg er ved at spise eller andet. Jeg har ikke spist morgenmad eller noget som helst. Jeg tænkte mig, om jeg gad at optage det her, men det gør jeg så alligevel. Jeg tænkte på, at der er nok ikke så meget ved, at jeg laver sådan en video. Klokken 9 om morgenen, søvndrukken, og siger god dag. Så... Men det er fordi, jeg er så travlt optaget nu med det der truck simulator med at uploade det der. Så... Men jeg nu ved ikke engang, hvad klokken er. Den er så halv to eller sådan noget lignende nu. Så jeg skal ikke noget. Jeg har ingen penge, og jeg skal ikke noget resten af måneden. Ja, den er halv to. Yes. Ja, jeg vil oplade mit JVC-videokamera her. Så det, når det er færdigt en gang surtiden i aften, jamen, så kører jeg igen. Og så kører jeg igen, og så skal jeg uploade 11 videoer igen. Og så kører jeg igen i morgen formiddag, og så morgen aften. Det bliver bare for meget for mig, fordi når jeg kører 2 gange 3,5 timer om dagen, 7 timer, så får jeg sådan 22 videoer på 4 GB. Det tager altså 12-14 timer at uploade. Og plus, jeg skal også lave andet end det. Jeg skal også til Netflix. Så men nu har jeg ikke nogen penge den her måned her, så... Det er sådan ved at blive efterår. Jeg skal lige vente sig til, at det er ved at blive mørkt og efterår igen, så... Hvis min YouTube-penge kommer inden om 10-9 dage, så tænker jeg i hvert fald på næste... 10 dage til min YouTube-penge kommer, vil jeg køre sådan 2 gange i dag, så går vi en dag jo med det. Men for eksempel nu her har jeg jo, når jeg uploader nu, så mit kamera er opladt kl. 7, og så har jeg jo på sin fritid. Det her, jeg skal i bade og barberes. Jeg skal ud og gå tur og sådan nogle ting. Jeg tror ikke, jeg kan gå tur i dag. Men det regner ikke. Det kunne man jo godt. Når så kan gå en tur. Det var også, jeg skulle gøre det. Bare gå ned mod, et par kilometer ned mod Fuldsø. Altså bare for at komme ud, og jeg har helt blæst oven i hovedet og høre på den der motor der. Den der lastbil. Yes, men jeg hygger mig med det der truck simulator, det har jeg gjort, men det er ikke det, jeg sådan skal bruge mit tid. Det er ikke bare mit tid, det er også mit liv, jeg bruger på det. Så hellere se nogle gode film på Netflix. Så. Men det gør det lige nu, og det bliver der så en masse video ud af. Så der er ikke noget, jeg tænker mig at fortsætte resten af livet med det. Men skal jeg køre mig op og blive verdens rigeste der i det der... Når jeg truck simulator, så skal jeg altså køre over 1000 timer. Det er altså 3000 videoer. Men det er jo over... Det er jo så over... Ja, det kommer jeg på lang tid at lave. Men så kører hver dag hele vinteren. Kommer selvfølgelig 22 videoer hver dag hele vinteren. De næste 5 måneder. Så men det kommer altså måske nok til at ødelægge sådan lidt min YouTube-kanal på. Hvis jeg skal uploade over 3000 truck videoer. Så der er ikke noget at gøre noget ved. Så kommer de til at ligge det online på en playlist. Og vi får ligge det her altid. Yes, jeg har jo lavet, jeg har lavet 700 snart videoer på 20 minutter. Så jeg har jo lavet sygt mange videoer, der har jeg. Så kommer 11 nu, og så kommer der jo 11 i aften. 22 om dagen. Yes, 22 om dagen gange 30, det er altså 660. Så det er sådan 600 videoer. 500-600 truck-videoer på en måned. Yes, jeg forsøger at smøre det her. Så det kan der godt komme 500 truck-videoer om måneden nu til shift med 5 måneder. Jeg skal altså igennem den her vinter her på den måde. Jeg har ingen penge, og det er altså ikke særlig sjovt, så... Jeg kan dog nok betale mine regninger og sådan nogle ting, så...
så der sker noget sådan lidt foråret næste år, jo, fordi der er jo... Først får jeg 200 kroner hver måned for februar i min pension. Og så februar er min... jeg har ikke brugt min kasker de over 3 måneder. Så mit afdrag til min kasker, de falder en lille smule hele tiden. Jeg skal så sige, hvis kasker de har faldet 150-200 kroner i afdrag til februar. Husk, jeg får en 150-200 kroner mere om morgenen udbetalt, så har jeg 400 kroner ekstra for februar. Og når man ikke drikker og ryger så meget, så kan man altså godt mærke. Og så 1. maj betaler jeg sidste afdrag på min gamer. Det var ikke så lang tid. Der er faktisk snart kun en halv år til det. Jeg betaler sidste afdrag på min gamer laptop. Så har jeg 600 kroner mere om måneden fra juni, så der sker noget. Yes, det er den der gamer laptop, der betaler jeg sidste afdrag til maj, 1. maj. Næste år, det er jo så til foråret, så det er godt nok. Så fra 1. juni har jeg i hvert fald 600 til at sige, der sker altså lidt bedre her. Der sker nogle ting her for næste år, men der er jo lang tid til, det hjælper mig ikke rigtig så meget nu. Yes. Men jeg bare spise det her, så vil jeg uploade den der video, jeg tror jeg kalder den onsdag med baguette, men jeg skal lige have, jeg har syltetøj og honning. Jeg skal vaske hænder før jeg rører med noget som helst med kamera og SD-kort. Og mus, skal jeg gå med fingrene fyldt af syltetøj og honning. Det smager godt. De har en god, fortsat god onsdag, fortsat god uge. Jeg har bare siddet og spist det her, mens det er varmt her. Det er så godt.